Hej, hej. Vi vil lave disse videoer, hvad vi vil lave. Så selvfølgelig kan jeg hedder Mia. Jeg hedder Sabine. Jeg hedder Sabina. Og jeg hedder Mia. Og så kan vi lave allerførst en på dagsordenen. Vi vil allerførst lige undskylde for, at vi ikke har lavet videoer i lang tid, men der har lige været nogle ting, som vi kunne klare og sådan noget. Og vi er glade for alle dem, der har set vores videoer. Ja. Kys og kram til dem. Vi har tænkt lidt på at lægge nogle covers ind. Bare højere. Vi har tænkt på at lægge nogle covers ind. Vi har tænkt på at lave nogle covers af alle mulige sange. Ja. Ja. Og så hvis I må gerne kommentere, abonnere og like. Og vi er rigtig glade for, specielt en, som har skrevet til en af vores videoer. Og dem er vi rigtig glade for hjælp. Og I må bare sende noget ind, hvis der er noget, I gerne vil have med. Slash ja, vi skal gøre. Ja. Eller lægge en kommentar, hvis der er nogle sange, jeg vil have, vi kommer på. Ja, hvis I har sådan nogle ting, som vi synes måske er sådan lidt enkelt. Ja. Eller hvis du noget, jeg gerne vil have videre om os. Spørgsmål. Ja. Så det håber I vil være med til. Ja. Ja. Hej. Så vi siger farvel.